Har du hørt om kryptovalutaer, men ved ikke helt, hvordan de fungerer? Lad os gøre det enkelt nå. Kryptovalutaer er digitale valutaer, som kun eksisterer i den virtuelle verden. Den vigtigste forskellen fra traditionel valuta er, at de ikke kontrolleres af regeringer eller banker. I stedet er de decentraliserede, det vil sige, at ingen har total kontrol over dem. Hvad er kryptovaluta? Kryptovalutaer er digitale valutaer, som opererer på et decentraliseret netværk. Dette betyder, at i modsætning til traditionelle penge som norske kroner, dollar eller euro, er de ikke kontrolleret af et centralbank. De eksisterer udelukkende i digital form og bruger sikkerhedsteknologi for at sikre gyldigheden og gennemsigtigheden til transaktioner. Hvad er blockchain? Den store innovationen bag kryptovalutaer er teknologien, som kaldes blockchain. Blockchain er som en offentlig digital blok, hvor alle transaktioner, som gøres med kryptovalutaer, bliver registreret. Hver transaktion bekræftes og registreres i en datablok, og disse blokkene er lænket sammen for at danne en kæde, den såkaldte blockchain. Det bedste af alt er, at denne bogen er tilgængelig for alle, og transaktionerne er uforanderlige, det vil sige, at de ikke kan ændres efter, at de er registreret. Hvordan købe og lagre kryptovaluta? At købe kryptovalutaer er enkelt. Du kan bruge platformer kaldt exchanges, som er digitale mejlere. De mest populære inkluderer Binance, Coinbase og Kraken. For at købe trænger du bare at oprette en konto, sætte ind traditionelle penge og bytte dem mod kryptovalutaer som Bitcoin, Ethereum eller andre altcoins. Efter at du har købt kryptovalutaerne, er det vigtigt at lagre dem i en digital lommebok, som kan være enten online eller offline, afhængig af hvor sikker du ønsker, at de skal være. Hvordan kryptovalutaer bliver mineret? Nogle kryptovalutaer, som Bitcoin, genereres gennem en proces, som kaldes minering. Denne processen er som et kapløb mellem datamaskiner for at løse komplekse matematiske problemer. Når en miner finder løsningen, validerer han transaktionerne på netværket og bliver belønnet med kryptovaluta. Miningen kræver mye datakraft og bruger mye energi, men er afgørende for sikkerheden til netværket. Risiko med kryptovalutaer. Selvom kryptovalutaer har mange fordele, som raske og sikre transaktioner, har de også risikoer. Den største risikoen er volatilitet. Prisen på kryptovaluta kan ændre sig raskt på kort tid, noget som betyder, at du kan tjene eller tabe mye penge på vældig kort tid. I tillæg er kryptovalutaer udsat for hackingangreb, specielt hvis de ikke bliver lagret på en sikker måde. Derfor er det vigtigt at tage forholdsregler, når du investerer i og lagrer kryptovalutaerne dine. Kryptovalutaernes fremtid. Fremtiden til kryptovalutaer er fortsat usikker, men mange tror, at de har et stort potentiale. Den øgende adoptionen af blockchain-teknologi og den øgende interessen for decentraliseret finans gør kryptovalutaer til et varmt tema i finansverdenen. De kan i fremtiden erstatte traditionelle finanssystemer eller integreres med dem og skabe et mere åbent og gennemsigtigt system. Hvad synes du om kryptovalutaer? Er de revolutionen for finans eller bare en kortvarig trend? Hvis du likede denne video, ikke glem at like, dele og abonnere på kanalen for mere indhold om teknologi og finans. Vi ses næste gang.